Vi startede det her lune netværk i foråret, og i dag er vi 415 medlemmer. Det er selvfølgelig et tal, vi håber på vil stige, og det er der, hvor I faktisk kan kunne komme ind i billedet, fordi vi håber, at I vil betragte jer selv som ambassadører, være med til at hjælpe, at det her netværk bliver bredt ud i jeres netværk. Velkommen til det her første alumne, kom sammen, og jeg håber, vi også får en hyggelig tid og en netværklig tid sammen. Men først give en stor velkomst til Thomas Christensen. En række inspiration, en række værktøjer til at flytte jer fra den formodentlig ubevidste automatiseringsproces, der er inde i de fleste af os omkring det her netværke, til aktivt at gøre en, to eller tre ting, man behøver ikke gøre så meget mere, anderledes end I gjorde, da I kom. Det er målet. Så lad os se, om vi kan nå i mål med det. At bare ændre adfærd en lille smule. De bedste ledere, de bedste medarbejdere, det er dem, der deler viden. Det er dem, der fortæller om, hvor meget de ved. Det er dem, der har størst værdi. Og det må jeg gerne teste og udfordre lige så meget, jeg har lyst til. Det, jeg stiller gerne op. Jeg kan se det i virksomhederne, jeg kan se det i det danske erhvervsliv, jeg kan se det i det internationale erhvervsliv. Dem, der formår at dele, dem, der formår at spørge til råds, hvad skal jeg gøre her, hvad skal jeg gøre her, komme i alumni-netværkssammenhæng, komme i forskellige netværkssammenhæng, have sin tætte gruppe af rådgivere, og også tør dele ud af det. Det er dem, der har magt. Så det gælder om at finde en eller anden måde, en eller anden form at få lavet sig en struktur på at gøre det så tidligt som muligt i sit liv. Det gjorde jeg nemlig ikke. Jeg gjorde det alt for sent og fandt ud af, at det var en god idé. Så hvorfor ikke sidde og sætte sig ned og lige bruge en halv time eller en time på at tænke, er der nogen, jeg har overset? Er der nogen, jeg ikke har udnyttet mit netværk godt nok med? Og det kan jeg sige med det samme nu, at det er der med garanti nogen, man har glemt. Fordi visualiseringsøvelsen gør faktisk, at man kommer i tanke om. Men jeg havde en forventning om, at jeg kunne få nogle flere redskaber til, hvordan man kan netværke og hvordan man kan... Ja, bevidst netværk bedre end måske man gør normalt, fordi det er bare noget, man har naturligt med sig i sin adfærd, at man snakker for folk, og så connecter man op på en eller anden måde. Og der synes jeg, jeg har fået nogle gode værktøjer til, hvordan man kan mere bevidst bruge netværket og arbejde med netværk. Jeg har haft mange drømme og mange mål i mit liv. Dengang jeg var yngre, da jeg var sanger, jeg var skuespiller og model, og jeg var tv-vært. Og faktisk helst alle fire ting på én gang. Lige pludselig gik det op for mig, at jeg havde været utrolig reaktiv. Jeg havde lænet mig tilbage og forventet, at tingene bare kom til mig. Og jeg blev overrasket over, at jeg ville havne den situation. Jeg havde forventet, at tingene bare væltede ordre ind til mig, at verden gik i stå, fordi jeg blev selvstændig. Og så ringer man ud og sælger sig selv. Det gjorde jeg i hvert fald. Det er jo ikke alle sammen, at jeg sender mobil op. Men jeg ringede ud og sagde, hey, har I ikke lyst til at have mig ud som foredragsholder? Jeg kan det, og det er det. Derfor synes jeg, I skal have mig ud. Så jeg sad derud og lavede ind og ringede Canvas. Og så meldte jeg mig ind i forskellige netværksgrupper. Jeg har siddet med håndværkere og snakket om dampspær og tagbøjler. Og jeg har siddet med filosofistuderende og snakket om ordet lykke og hvad det har af betydning, ikke? Og jeg sidder i kvindenetværksgrupper og sidder og laver smykker og snakker om børn og børnebørn, og hvor hyggeligt det er. Jeg er blevet proaktiv. Det jeg kan ikke løbe fra, at jeg er pokerspiller. Det startede egentlig for 9 år siden. Jeg sad som min kæreste over skulderen, da han sad og spillede online poker. Og jeg tænkte, det ser spændende ud, men jeg har gerne været den gode kæreste. Og sidde og følge med, når han spillede poker, og sige, godt spillet, skat, og hej, det var så uheldigt, og alt sådan noget der. Så jeg spurgte, om han ikke ville lære mig reglerne, så jeg ligesom bedre kunne forstå det. Det valgte han så at lære mig. Det har han så fortrudt lige siden. Der er ingen tvivl om, at de folk, som nu har været her i dag, dem skal man bruge aktivt på en eller anden måde. Nu er det nogle år siden, jeg dimitterede herudefra. Og det er ikke alle fra dem, jeg læser sammen med, som jeg har kontakt med i dag, men der er heller ingen tvivl om, at jeg ville hurtigt kunne opstå dem.